Vi er i hvert fald nået til spørgsmål nummer 8 nu. Og det lyder således. Hvilken SIF-spiller, nuværende eller tidligere, har spillet flest A-landskampe gennem karrieren? A-landskampe? Ja, A-landskampe. Nuværende eller tidligere? Nej, jeg skal slet ikke. Det kan jeg slet ikke. Det er alt for hurtigt. Det er sjovt. Jeg overrasker over, at jeg kører den her uden svammelhed, det må jeg sige. Nå, jeg hørte det, det var dig. Jeg kørte kun nuværende, jeg hørte ikke til det. Nuværende eller tidligere? Han slog på den efter mig. Nej. Jo, du gjorde. Ja, efter. Efter dig. Kan vi få den? Efter. Slår sådan der, og så kører den sådan der. Efter, jeg slår efter. Han ville også svare, det vil sige, at vi faktisk... Hvad siger du? Hvem skal svare? Var det ikke dig, der til? Nej, jeg gjorde sådan her, så kommer Valis finger lige ind. Ja, og så gør han sådan der, ned på min finger. Nej. Okay. Jeg synes... Jeg bliver nødt til at være... Jeg bliver nødt til at slå ned her. Kigger lige på stillingen. Og det er rettet, du skal svare. Okay, nuværende eller tidligere? Så må jeg jo godt få svarmuligheder. Det er simpelthen bedst for... Nej, du må ikke få svarmuligheder. Hvorfor? Det har vi besluttet. Jamen, så kan vi jo lige cancel sådan. Men det er simpelthen bedst for spændingen, hvis du svarer. Fordi jeg tror, det bliver svært. Eller... Det giver dem lidt væk, synes jeg. Vil du give ham svarmuligheder? Det hænger sgu da lige. Nuværende eller tidligere? Ja. Nej, ja, nu ved jeg, hvad du siger. Kasper Dolberg. Mener du det? Han har 32 kampe. Det er mange. Det er mange, ja. Det er virkelig mange. Det er mange. Det er ikke nok. Han er også en af svarmulighederne. Og han er... Jeg kunne den ikke lige på stående. Men Martin Laursen har 53 kampe, er det rigtigt svar. Martin Laursen. Ja. Det er vildt. Jeg synes, det er vildt, man ikke... Altså, han ikke er... Ham havde jeg slet ikke i overvejelserne. Det må jeg ærligt vide mig. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er ikke vildt, man ikke har det, er det ikke? Det er jo så vildt, man ikke har det, ja. Nå. Desværre var det. Valis får point. Fedt. Jeg kan ikke huske, er det rigtigt, det er lidt som om, at det er mere ham, der ikke svarer for pointene. Det var meget forkert i år, synes jeg. Ja. I var bedre sidste år. Jeg svarede to forkert. Ja, det synes jeg. Det synes jeg er vildt. Ja, en værd. Er det ikke mere? Ikke. Stod på et tidspunkt. Valis svarer på en svær nisseband, og jeg får en svær kringlet spørgsmål, ikke? Okay. Det her det betyder simpelthen, at der er en af jer. Kommer med en rigtig godt Kasper Dolberg, altså den. Ja, han var nummer to på listen. Men nu er vi nået til spørgsmål 9, og der er en, der skal tage de næste to i rap, hvis vi ikke skal ud i en bonusrunde. Så kan det godt være, inden med, at vi kører ud i en bonusrunde. Det kunne jeg godt forestille. Det kunne forekomme, uden at vide det. Det kunne jeg godt forestille. Ej, men spørgsmål nummer 9, det lyder således. Hvem scorede det første mål for SIF i denne Superliga-sæson? Sepp Jørgensen. Sepp Jørgensen. Med maven. Det er rigtigt. Jeg kan nemlig også godt huske det, den der var simpelthen ind med maven, ikke? Og vi er helt i tvivl om, der er mål, fordi var og... Ja. Var det ikke også første gang, vi oplevede, han fløjtede mærkeligt, jo. I sæsonen? Jo, det var før med Grønning. De havde jo fået... Nå, det er rigtigt, det var samme kamp, ja. Og han fløjtede underligt, dommeren, men... Forløsning. Han fløjtede underligt. Forløsning. Som man... 5-4. Ja. Tillykke, Valis. Tak. Var det ikke Valis? Jo, det var Valis. Ja, hvor? Du har simpelthen... Altså, du har en... Jeg har fået to spørgsmål med den kamp, den Viborg-kamp der. Ja, den er virkelig rædder. Den er bare klappet. Den er virkelig rædder. Du har matchpoint. Ja, rædder, sådan det. Er nu, hvis vi skulle det er nu eller aldrig. Det ville være rigtig godt for programmet, hvis du det ville være rigtig godt til os, Frederik. Eller Valis var forkert. Men ja, det er et svært spørgsmål i hvert fald. Spørgsmål nummer 10. Den populære julefilm Alene Hjemme bliver sendt hvert år til jul. Hvad hedder hovedpersonen i filmen? Jeg ved det. Ej, min kammer. Nej. Hedder han ikke, er det i filmen, eller er det Du har i hvert fald, du skal svare. Han hedder Kevin. Det er rigtigt. Han hedder Kevin. Det er jeg sgu helt glemt. Sådan! Det er godt. Sådan. Valis. 6-4. Jeg ved godt, vi er halv aftale med 5-5, og, men tak. Lidt antiklimaks. Det var ikke... Det var slet ikke sådan, jeg rigtig ønskede vinder. Vi kan ikke sidde her. Det er ikke aftalespil, det her. Det er... Nej, det er benhårdt. Det er benhårdt. Skal vi køre bonusspørgsmål? Jeg får at vide, at vi skal køre bonusspørgsmålet. Er der 2 point på den? Fordi fuldstændig. Så den kan blive 6-6 eller? Fuldstændig uden... Nej, der er 3 point på bonusspørgsmålet. Fuldstændig uden noget på spil. Det er det, som at spille en træningskamp efter sæsonen er slut. Ja. Lad os køre det alligevel. Og der skal vi ud i dem her igen. Dem kan I huske fra sidste år jo. Og skrive den. Nej, vi kører ikke stadion igen. Okay. Det bliver sjovt det her. Spændende. Der er ikke så meget på spillet. Samlet antal tilskuere i år på hjemmebane. Du kan pynte på jeres teaterrette. Det tror jeg også, du kommer til at gøre. Yes! Fordi... Jeg er simpelthen en forhåndsfavorit.
Det minder lidt om spørgsmålet fra sidste år i bonusrunden. Kan du huske det, ja, det var noget til at sidde ja. Og alligevel endte virkelig langt fra? Ja. Ja. Men spørgsmålet er, hvad er tilskuerrekorden på Jyspark i denne sæson? Så det er ikke... det er simpelthen ikke all time, ligesom det var sidste år. Hvorfor er Ralle favorit? Denne sæson? Ja. Det føler jeg overhovedet ikke er en favorit til. Nej, jeg synes, den er 50-50, men... Det må jeg også sige. Nå. Hvilke kamp tænker I overhovedet at spille her? Jeg tænker over bare udelukkende. Det er hjemmebane, er vi enige? AGF. Vi er på hjemmebane. Altså, vi skal ikke ud og tælle sæder i parken. Hvad tilskuer kun er på Jysk Park? Ja, det er simpelthen på hjemmebane. Okay. AGF hjemme. Vi taber til 2-0. AGF hjemme. Og der var... Altså, eller var der flere der nødvendigvis end mod Nordsjælland? Ja. Hvor der også var fanbar med? Ja. Og hvad med mod FCK? Også flere. Jeg tror, du skal også nede og regne ude fans her, hvad det skulle være en god idé. Efter, ja, men når jeg er med FCK, AGF, der må være lige mange. Så ser du, kigger du ud igen. Jeg skal bare lige mærke det. Ja, jeg tror. Det er fordi, vi har snakket lidt. Okay, hvad er du skrevet? Ikke nu. Det var faktisk, altså det havde været virkelig spændende, hvis det var afgørende. Det havde været virkelig spændende. Vi skal jo tænke på, det er fuldstændig ligegyldigt, ja, hvad det svarer. Det er sandt. Okay, jamen så. Du har svaret? Ja, i gang. Var vi ikke? Okay, ja, nej, vent. Der var jo, vi havde jo den der, altså postnummer som fanbarometer, men der kom ikke så mange, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Det er godt husket, det var noget med, det var målet, ikke? Noget jo, præcis. Og hvad er det nu postnummer? 6400. Præcis. Så jeg tror, vi skal skyde på... Jeg tror faktisk, jeg går med min 8210 i Aarhus. Ikke noget dumt ud det der. Nej, er vi enige? Sådan der. Kan I vise jeres... jeg har ikke skrevet noget nu. Nå, okay. Det går jeg med. Men det tænkte jeg, at du kunne lige skrive det ned nu, og så... Jeg kan ikke se igennem. Jeg skal lige vise det til kameraet. Jeg svarer en mindre end Valis. Jeg svarer det. Hvad svarer I? Gider jeg læste højt? 7.912. 7.911. Og det rigtige svar er 8.013. Yes! Karma. Sådanne. Sådanne. Du får et ekstra point. Du får simpelthen et ekstra point. Afklapsning. Ja, fuldstændig afklapsning. Det er jo en sikker sejr, det her ender med at være. Men der er sgu da varme. Jeg har også, varme? Nej, det bliver du taber lige med en enkelt. Det er en håndskrift der. Nå, Valis, tillykke med sejren. Tak. Der er ikke nogen præmie over her på ude af potte. Du må sgu få den her med igen. Okay. Ja, det må du spørge ude bagved, om det går. Ja, jamen, jeg er stolt af mig selv. Jeg er glad. Bare det, hvad siger du? For ære sejren, ikke? Jeg synes, det er lidt en skam. Ja, en skam. Så må det blive. Københavneren tog Silkeborg-quizzen. Så må vi jo ses næste år. Vi må se, om der bliver et hat-trick. Har også været her et år mere, ikke? Back to back, altså, to back. Det er fuldstændig som en ungefag nu. Ja. Ja. Ej, men tillykke med jeg det. Jeg føler slet ikke, der var så meget historie med. Der var cirka 5-6 chipspørgsmål, tror jeg, og 4 julespørgsmål. Det er nok til at vinde for dig. Men det var ikke nok i år, Ralle. Nej. Jeg glemte lige, hvor gode vores fans var. Jeg skal selvfølgelig sætte den højere. Du må komme igen næste år og se, om du kan få din føring tilbage. Men ellers er der ikke så meget andet tilbage end at ønske en rigtig glædelig jul. Glædelig jul. Og rigtig godt nytår. Pas på jer selv derude. Godt nytår. Vi skal bruge jer herude. Jeg gør sådan. Skål. Tak for spillet. Tak for det, Ralf. Ej, det kommer med det sidste, tror du ikke? Det der med... Offenet. Det kommer med. Sådan, det der med skål og sådan noget. Det blev pisse ringe, det var. Ja, jeg så også ja, det blev super ringe. Ej, det blev godt i dag. Jeg synes, det var fint. Var det ikke sjovt? Eller hvad? Ja, det var jo. Det skal godt. Altså, jeg følte mig mere tilpas end sidste år. Ja, du var meget mere... Jeg sagde lidt meget i starten. Kan vi cutte noget af det? Der kunne ikke der løbe afsted med mig selv. Det var der, jeg tænkte lige hurtigt, hvad det synes du. Ja, ja, men det bliver, jeg vil jo ikke tale til, sidste år. Så jeg følte, jeg skulle ind og... Der tog jeg bord, altså der tog jeg kvisten. Ja, der tog virkelig bord, og du sidder også i midten. Ja, det er godt.